Sandal. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg her hjemme hos Niklas, og jeg har spurgt jer inde på min Instagram, om I helst vil have et makeup look, som sådan var et almindeligt makeup look, eller lidt sådan mere get ready with me-agtigt. Og det var der så flest, der sagde get ready with me, så derfor bliver det et lidt get ready with me, selvom jeg faktisk ikke rigtig skal noget. Men lad os bare komme i gang. Okay, jeg skal prime min øjenlåg først, og jeg har alle mine ting sådan nede i sådan en toilettasker og sådan noget, fordi jeg er hjemme hos Niklas her for tiden, så det er sådan lidt begrænset, hvad jeg har med og sådan noget. Men jeg har selvfølgelig som altid lavet min øjenbryn først, fordi jeg er sådan lidt, jeg kan ikke finde ud af at tale og lave øjenbryn på samme tid, i hvert fald ikke hvis det skal være noget særligt kønt resultat. Og lige nu sidder jeg bare i Niklas' seng og lige tænkte, at det var det bedste sted at sidde og filme og få det til at se lidt hyggeligt og pænt ud. Jeg glæder mig så meget til at få min egen lejlighed, så jeg bare kan have et rigtig, rigtig hyggeligt sted at filme, og det ene og det andet og sådan noget, og jeg glæder mig. Jeg har ikke nogen sådan lys transition farve med til øjenlåget, så jeg bruger altså bare mine puder til det, fordi jeg har ikke andet. Jeg har ikke nogen sådan lys øjenskygge med, det er ret dumt, men altså det jeg gerne vil lave for jer i dag, lyder som om jeg skal lave et eller andet vildt. Men jeg vil gerne lave sådan lidt efterårsinspireret makeup look, fordi at I ved, at jeg elsker sådan de rødlige, orange, varme øjenskyggefarver, så derfor er det jeg gerne vil lege lidt med i dag. Og nu er det efterår, så nu skal jeg endelig have lov til at gøre det, uden at folk siger, at jeg altid gør det. Jeg starter med at tage den her fra Morphe, som hedder Peanut i crease, og det gør jeg altid, fordi det er sådan en meget sådan fin crease farve. Okay, den ser lidt mere voldsom ud her, end den plejer, men det er lige meget. Jeg har fri i dag for matematik, fordi det er fredag. Jeg har fri hver fredag, men jeg har alligevel ikke fri, fordi det er så den dag, jeg har tid til at arbejde, og det arbejder jeg jo for YouTube, ikke fordi jeg vil sige, at YouTube bare sådan arbejde, men man bliver jo ligesom nødt til at have nogle dage, hvor man ligesom siger, i dag skal jeg det, især når man sådan har alt muligt andet at lave. Så nu når jeg har fri fredag, så arbejder jeg og laver matematik. Så indtil videre i dag, der har jeg lavet matematikaflevering, og den er kedelig, men jeg er næsten færdig, så jeg er ret god. Og så har jeg redigeret noget video, frem og tilbage med noget et eller andet, snakket lidt med nogle display, og så jeg er ved at filme video nu, og så har jeg også ryddet lidt op, og jeg har lidt forskelligt, jeg skal nå. Den næste farve, jeg tager, det er den her ved siden af, som er en Colourpop Single Shadow, som hedder Top Notch. Den er også super flot og super varm orange. Og jeg tror, I har set mig bruge den før, hvis I følger med på min Instagram. Fordi på min Instagram, der er jeg begyndt at lave rigtig meget sådan noget. Lidt eller det her, jeg har snakket om det før, men jeg laver rigtig ofte, eller ofte. Så tit jeg har mulighed for det, og så tit jeg ikke synes, at det er de samme produkter, jeg sidder med, så laver jeg en Get Ready With Me på min Insta-story, som I ligesom kan se det makeup jeg har på den dag. Og det synes jeg er meget hyggeligt, at det virker også til, at I synes det er hyggeligt. Så hvis du elsker makeup og Get Ready With Me-agtige vibes, så synes jeg helt klart, at du skal gå ind og følge min Insta og holde øje med min Insta-story, for så skal nok komme noget. Fordi jeg synes trods alt, det er mega hyggeligt at lave, og jeg synes også, det er fedt ligesom at sådan kunne lave noget på sin Instagram, mere end det bare sådan kun på YouTube, man laver video, men man også kan lave det lidt der. Jeg har faktisk ingen idé om, hvor jeg vil hen med det her makeup look, så nu prøver jeg bare at sidde og køre nogle farver på, og så ser vi, hvor det ender. Jeg har nogle Colourpop Single Shadows, som jeg har taget med her hjem til Niklas, fordi jeg synes, det var lidt nemmere at have sådan nogle her små med end en stor palette, så jeg vil i hvert fald prøve og nu putte lidt ting ind i creasen. Det bliver blandt andet en farve, som hedder Melrose, og det bliver en farve, der hedder Seeker, og en farve, der hedder Bandit, og de er alle sammen sådan orange, hvor jeg vil tabe dem, orange-rødlige i det. Jeg ved ikke, om jeg har spurgt lege med lidt eyeliner i dag, den er jeg lidt bange for nogle gange. Det jeg gør her i mit øje nu, på mit øjenlåg, det er, at jeg bare lige sådan tager de her farver og bygger dem lidt sådan mere op og sådan intensiverer det her røde orange look, som er så flot. Men jeg synes godt, det kan være sådan lidt svært i forhold til makeup nu her, når jeg sådan er meget hjemme hos Niklas, fordi jeg kan jo ikke have alt mit makeup med, så det er sådan, jeg tager lidt frem og tilbage med nogle ting. Det er jo begrænset, hvor meget jeg kan have med herude, og det synes jeg er lidt nederen, men altså, sådan er det bare lige nu. Det er det nemmeste, når jeg læser matematik ind i Odense, og Niklas bor i Odense, så er det lettest ikke at tage det hele med også, fordi at som I nok måske har set, hvis I også følger med på min Instagram, det er, at vi har fået lejlighed, og vi skal flytte sammen her i december måned, og det bliver så mega fedt og mega hyggeligt, og jeg glæder mig mega meget. Og I kommer selvfølgelig også rigtig meget med i det, men det skal jeg nok fortælle jer meget mere om på et andet tidspunkt. Jeg glæder mig i hvert fald mega meget, og jeg er også sikker på, at I kommer til at glæde jer til de videoer, der kommer og sådan noget. Det bliver så nice. Lige nu har jeg da i hvert fald fået lavet noget orangeagtigt, rødligt noget. Jeg elsker, når man ikke ved, hvad man skal lave, men man alligevel bare sætter sig ned og siger, nu gør jeg det. Det kommer altid noget fedt ud af det, eller ikke altid, men der kommer ofte noget rigtig fedt ud af det, synes jeg. Jeg har nogle shimmer eller shimmers, eller hvad man kan kalde dem. Jeg tror faktisk, jeg vil prøve at blande dem med sådan lidt. Jeg har en guld, som hedder Caitlyn Light, som er min yndlingsamerikanske YouTuber, og jeg har en
brun i noget, der hedder Millionaire. Og så har jeg en, som hedder Fringe, som er sådan lysagtig. Jeg tror, jeg prøver at smække lidt af dem alle sammen på øjenlåget og se, hvor vi ender hen. Så jeg tror, jeg starter med den brunlige her. De er sådan lidt guldagtige brunlige, altså, men jeg ved ikke. Jeg gider ikke røre ved dem lige nu, fordi mine hænder bliver bare så klamme, hvis jeg får det på, selvom de egentlig er bedst at påføre with that finger. Men det gider jeg simpelthen ikke nu. Jeg vil ønske, at jeg skulle noget i dag, som jeg vil sidde og fortælle jer om, men det skal jeg altså virkelig ikke andet, end jeg bare skal lave det her. Det kan være, at jeg skal filme en video mere, fordi det er sådan lidt begrænset, når jeg går i skole fra 12:30 til 5 hver eneste dag, hvad jeg rent faktisk orker, når jeg er hjemme igen. Jeg er sådan hjemme 5:30. Når man bor ude og er hjemme 5:30, så skal man lave aftensmad, og man skal nogle gange også lige handle, og så er der også lige afleveringer og sådan noget. Så det kan godt være lidt svært at få det hele til at hænge sammen nu. Jeg tror faktisk, der er et par stykker, der har spurgt mig, om jeg ikke laver julekalender i år, og det kommer jeg simpelthen bare ikke til. Jeg vil ønske, jeg kunne, men fordi vi flytter i december, og jeg skal til eksamen i december, kommer jeg bare til at have mega travlt i december, så jeg kan virkelig ikke nå det. Det er jo en kage af shimmers, jeg har på øjenlåget her, men jeg synes egentlig, det ser meget fint ud. Det kan godt være, at det ser ud af meget, men jeg tror virkelig, alle vil kunne lave det her. Jeg tror faktisk, jeg vil kaste mig ud af eyeliner i dag, bare fordi, at det har jeg ikke gjort i lang tid, og det har jeg faktisk ikke gjort i så mange videoer, så nu prøver vi bare. Ej, jeg ved ikke, om jeg tør. There's no way back. Okay, den var ret tør, den der. Jeg tror, jeg har taget begge mine eyeliner med, så må vi se, om den her den er bedre. Hvis de er ved at være tørre begge to, så er det bare ærgerligt. Okay, den var bedre. Ej, jeg kan slet ikke tale, når jeg laver eyeliner. Det er jo noget lort. Jeg synes, det er så pænt, min eyeliner og en fleek, men jeg er så dårlig til at lave det. Det var måske ikke det mest veltænkte at skulle lave en eyeliner i en Get Ready With Me, hvor man skal snakke og sådan noget. Men nu prøver vi det, venner, fordi det synes jeg lige kunne være det lidt ekstra til det her look. Men helt klart, hvis du ikke er særlig god til eyeliner, så tag sådan en tusch her, for det er virkelig det nemmeste at bruge, synes jeg. Det er virkelig en verden til forskel, om man bruger sådan en dyb ind, når man ikke er så god til det. Og jeg synes virkelig, at den her fra Kat Von D Tattoo Liner her, den er så mega god. Så kom der en liner. Jeg ved ikke, om den er pæn eller om den er poop, men jeg synes, den blev meget ok. I forhold til, at jeg har lavet den meget hurtigere, end jeg laver eyeliner nogensinde før, så synes jeg, den er meget pæn. Så er kunsten så bare kunne gøre det på det andet øje også, og det plejer jeg ikke at være særlig god til. Det blev da meget pænt. Jeg tror da aldrig, jeg har lavet så pæn eyeliner så hurtigt før. Det kunne være, at jeg skulle lave det noget på video noget oftere. Jeg tror bare, hver gang jeg skal lave eyeliner, så skal jeg bare gøre det på video fra nu af. Okay, lad os komme videre med huden, og så tager vi tilbage til øjnene og mascara, vipper og sådan noget senere. Jeg bruger som altid min yndlingsprimer for begge, den er næsten tom, og det er First Light Priming Filter, og den er mega god, hvis du har tør hud. Jeg har sagt det en milliard gange, men jeg mener det. Det er den bedste primer, jeg nogensinde har prøvet, fordi den får virkelig bare en hud til at se strålende ud og være fugtet hele dagen. Jeg har ikke lyst til at prøve andre primer, efter jeg har fundet den her, for jeg tror ikke på, at der er bedre. Og jeg ved, at jeg får spørgsmål om det, hvor mine øreringe er fra, fordi jeg lagde lige mærke til dem nu, fordi de var irriterende, fordi jeg sidder og røver i mit ansigt, og de er fra Naked. Jeg bruger som altid min yndlingsfoundation, No Surprise, det er Makeup Forever Ultra HD i farven Y245, tror jeg. Jeg drypper lidt rundt i hovedet, fordi jeg hader at røre ved foundation. Så tager jeg min Sigma 3D HD Kabuki Brush. Det er ikke fordi, jeg er den største fan af at bruge børster til at lægge foundation med, men jeg er faktisk blevet gladere for det, men måske er det bare fordi det er den her børste, fordi den her børste, den er virkelig lækker og god, og jeg synes også, den er rigtig god til sådan noget som cream contour, og så jeg er faktisk blevet bedre til at bruge børste, efter jeg har fået den her, og jeg er faktisk rigtig glad for den. Okay, det er faktisk ret nemmere, når man har lagt sådan øjenbryn og sådan noget, og så have sådan en børste med sådan, den har jo nogle skrå flader, så man ligesom kan komme ud i alle kanter og hjørner, kan man sige. Og den her foundation, det var faktisk sjovt. Der var faktisk en periode, hvor jeg faktisk overhovedet ikke kunne lide den, og jeg tror, det havde noget at gøre med, at i den periode, der brugte jeg en anden primer. Der brugte jeg Hangover Primer fra Too Faced. Den foundation og den primer, de dur bare ikke sammen. I think that's it. Så tror jeg vil tage min Hoola Quickie Contour Stick her. Jeg er blevet virkelig glad for at bruge sådan, hvad kan man sige, flydende contour er det jo ikke, men det er sådan en stick contour. Jeg synes, det giver sådan noget ekstra på en eller anden måde, og jeg er lidt ekstra nogle gange. På en måde, ikke? Så keder jeg mig ikke, eller jeg keder mig ikke noget hos Niklas, men jeg keder mig i forhold til make-up noget hos Niklas, fordi normalt derhjemme, når jeg lægger make-up hver eneste dag, inden jeg skal i skole, så plejer jeg at tage noget forskelligt for ligesom at udfordre mig selv og få brugt mine produkter og sådan noget. Men når jeg er herude hos Niklas, så bliver jeg nødt til at kun at have de produkter, jeg bruger allermest, så det er sådan de samme hele tiden. Og så synes jeg, det bliver kedeligt at lægge makeup. Jeg synes, det spændende med makeup, det er at lægge noget nyt hver eneste dag, og det kan man bare ikke, når man ikke har noget. Jeg prøver at udfordre mig selv lidt med at bruge nogle produkter nogle gange, som jeg ikke er så vild med, så derfor bruger jeg min Instant
anti-age noget her. Den er rigtig populær, den her fra Maybelline. Jeg er blevet ok glad for den her på det sidste, og derfor tænker jeg også, at jeg lige vil bruge den her video i dag, for jeg har faktisk lavet en video på et tidspunkt, hvor jeg sagde, at det var den foundation, ikke foundation, det er ikke foundation, og det var den concealer, jeg allermindst kunne lide og sådan noget, men jeg er faktisk blevet gladere for den. Der må være lidt forskel på formularen i nogle af dem, fordi jeg har haft en engang, der var anderledes end den her. Hvis fokusen fucker, så fucker den. Jeg skal snart have et nyt kamera. Lige nu, hvor jeg så er rigtig meget her hos Niklas, så er det sådan lidt, jeg plejer normalt at få rigtig mange pakker, både sådan fordi jeg selv er god til at bestille nogle ting, og nu har jeg også bestilt nogle ting til en video, og det ene og det andet, så derfor har jeg bare blevet nødt til at lave en liste nu her, fordi jeg skal hjem i weekend. Jeg er nødt til at lave en liste med alle de pakker, jeg skal huske at hente, fordi jeg har så mange pakker, og når de bliver sendt hjem til mig selv, som er et stykke her for, hvor Niklas bor hjem, så kan jeg jo ikke bare lige hente dem efter skole eller et eller andet. Så jeg bliver nødt til at lave en note på min telefon, hvor der står, hvilke pakker det er, jeg skal hente, og hvor jeg skal hente dem, fordi ellers så får jeg dem altså bare ikke hentet, og det er virkelig sådan. Den her uge er det bare på 7 pakker, og jeg glæder mig selvfølgelig helt vildt meget, fordi hvem elsker ikke at få pakker. Jeg putter den her puder rundt i hele ansigtet også, fordi at jeg jo har tør hud, og så synes jeg faktisk det pæneste til tør hud, det er faktisk bare at have en setting powder, som er sådan meget neutral, og det er den her fra Laura Mercier. Det er egentlig bare lige mest for at holde på make-up'en. Som bronzer bruger jeg min NARS Laguna. Den er virkelig blevet glad for. Den er så smuk. Jeg skal have highlighter på, og der er jeg igen inden for det der med at prøve at bruge noget, som alle elsker, som jeg ikke ved, om jeg elsker. Så jeg bruger min Soft and Gentle, fordi jeg synes, jeg kan få den til at fungere på en duo brush, tror jeg det hedder. Hvis man så lige putter den sådan her på kinden, så bliver den faktisk meget pæn. Jeg tager min Mary Luminizer på en lidt mere sådan præcis børste, og lige sådan intensiverer highlighten lidt, fordi sådan kan jeg bedst lide det. Blush. Hvad har jeg der? Det bliver min Wet n Wild Rosé Champagne. Den har jeg godt nok brugt mange gange, men det er også bare fordi den er mega flot. Jeg plejer jo altid at putte setting spray på, før at jeg putter vipper på, så det er det jeg gør nu. Men min fixplads er næsten tom, så den kommer ud som sådan, så det er ret ulækkert, men nu gør jeg det. Den føles som at få regn i hovedet, og får også bare sådan nogle dråber rundt i ansigtet. Jeg putter min Urban Decay All Nighter udenpå. Much better, den har altså bare en bedre sprøjt. Og imens jeg tørrer lidt, så kan jeg lige overveje, hvilke vipper jeg vil have på. Fordi jeg har taget en 3-pakke med, så jeg ligesom har lidt at vælge imellem. Og det er Dove Lashes x Irina The Diva. Men jeg må ikke glemme, før vi lige gør det. Jeg skal lige have et lag mascara på den lashes. Now it's time for the lashes. Og jeg har smadret mine fingre, fordi jeg stod og skulle skære løg i går. Så jeg føler mig sådan lidt handicappet med det her. Vipper plejer at være en... lad mig nu være. Min telefon ryster hele tiden. Det er lang tid siden, jeg har puttet vipper på, så jeg føler mig sådan lidt handicappet med det. Så skal den lige tørre lidt. Ej, hvor røg den hen? Nej. Den satte sig bare lige fast på mit skjorte. Flot. Ej, hvor er den lille til mit øje. Hvordan kan en vip være så lille? Okay, den er alt for lille til mit øje, men nu putter vi den bare på alligevel. Ej, hvor er det mærkeligt. Altså, jeg har ret lange øjne, kan man sige. Altså, jeg plejer, når jeg får vipper, så skal de klippes til rigtigt, fordi at de altid bare passer sådan i længden. Jeg har aldrig prøvet, at det var sådan, at de var for små. Altså, den ser jo pæn ud alligevel, ikke? Jeg har bare sådan en følelse af, at den er for lille. Nå, jeg slukker lige kameraet, for vi har ikke så meget tid tilbage, og så putter jeg en anden vip på, og så kommer jeg tilbage igen. Lad os komme videre til læber. Der har jeg min Sephora Cream Lip Satin Stain, eller hvad den hedder, i farven nummer 41, som jeg egentlig synes vil passe meget godt til, så den får jeg lagt på, og så ser vi, om jeg har ret i det. Den synes jeg egentlig var rigtig pæn til. Den matcher sådan nogle undertonerne op i øjnene, og så er den også sådan lidt efterårsagtig. Jeg har faktisk nogen derhjemme, der minder sådan rigtig meget om den. Men jeg synes faktisk, at vi endte ud et rigtig flot look. Ellers vil jeg bare sige tusind mange tak, fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Hvis du vil se mere til mig, før den næste video kommer op, så er alle mine sociale medier linket i beskrivelsen. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Hej!